Det er da vildt fedt, at du vil lave sådan en mandebrevkasse. Ja. Det har jeg brug for. Ja. Forestiller mig. Ja, også lidt brug for, at der kunne komme noget andet fjernsyn end alt. Det der vildt med dans og noget lidt mere seriøst og ikke så navlepillende og reality-bordet. Ja. Ja. Nå, men jeg tænkte mere på, jeg tænkte, at vi kunne snakke lidt om vi kunne komme lidt videre med de problemer, du har mødt måske. Altså jo, men som sagt synes jeg, at jeg har oplevet det der med, at mænd, der ikke tør at melde sig ind og binde sig og beslutte sig for, hvad de vil. Det er den ene ting. Jeg synes også, at der er meget mystisk eller mystik, der kører nogle spil, som kan være vildt svære at gennemskue. Og jeg kan ikke forstå, at der ikke er flere, der bare tør at være ærlige og stille sig op og sige, hvordan de har det. Ja. Og så er det netop, at flere ender som den der triste, snart 40-årige type, der lige pludselig ikke kan få alle de damer, som han engang kunne, og gå fra den ene vej til den anden. Det er sådan en type, der er på drone, for eksempel. Og kender du drone? Ja, det gør jeg. Jeg ved bare, at det er fordi, jeg cykler forbi, når jeg kører hjem. Så det er ikke, jeg har det. Jeg tror ikke. Undskyld, jeg ved ikke, hvad drone er. Hvad er drone? Det er sådan en bar, hvor der kommer en hel masse unge mennesker, men så er der også ligesom de her 40-årige mænd, som ikke rigtig har nogen andre steder at gå hen. Den ligger ret tæt. Ja, men jeg cykler altid forbi. Altså forbi den. Så. Ja. Ja. Gør du det inde, Robert? Nej, det er det, jeg siger. Det er jo ikke alle mænd, der er sådan jo. Nej, det ved jeg da godt. Men og det synes jeg også bare, det er vigtigt. Men hvordan tænker du kan hjælpe mig? Jamen... Altså, jeg ved ikke, om jeg lige synes, jeg har brug for hjælp, men hvordan vil du kan det var bare, jeg fornemmede bare helt sikkert på dig, at du var sådan lidt frustreret og sådan noget. Så... Ja, det har der også været. Altså, jeg har jo også været frustreret, ikke? Ja. Eller meget, og så var det bare, jeg ved jo godt, at tingene ikke altid er så enkelt, men jeg tænkte bare, at det kunne godt være, at vi på en eller anden måde kunne hjælpe hinanden jo. Altså. Ja. Connecte. Er det ikke sådan, det hedder connecte? Jo, men jeg synes faktisk, vi havde connected, altså da vi snakkede sammen meget. Ja, vi snakkede fint sammen. Ja, altså... Men jeg er lidt usikker på, hvad du mener præcis. Nå, men det var fordi vi... Med at connecte. Nå, jeg mener bare, at det kunne jo... Det var bare... Det ved jeg ikke. Altså, det var Robert bare... har været ude for nogle uheldige episoder i sit følelsesliv, ikke? Og i sin kontakt med andre kvinder. Ja, nu må du altså undskylde, Robert, men vi skal have noget i kassen for fanden. Ja. Og så er det, at han jo gerne vil spore sig ind på, hvad der er galt. Altså, hvad kan afhjælpe det her? Ja. Og da Robert ikke er den eneste, men der er masser af mænd, ligesom Robert, der tæt på de 40, ikke? Eller hvad det nu er, ikke? Som du beskriver, som har de her problemer, så kan det være, at du kan hjælpe os, eller hjælpe de her mænd. Nu er jeg over 40, ikke? Så mig behøver du ikke hjælpe. Men altså, Roberts generation har brug for hjælp. Jeg synes jo også, altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, jeg synes jo også, altså, du er meget sød, jo, synes jeg, for eksempel. Altså, jeg synes altså, du sagde, at det kan godt være, at du er fuldstændig fejl, men jeg synes altså, du sagde, at du også er svært ved at finde nogen. Ja. Altså, men... Ja. Jeg forstår ikke helt, hvad det er, du prøver at sige. Altså... Nå, men det er jo bare fordi, så det er jo sådan du lidt en universel... Nej, men jeg mener bare, at det er en universel problemstilling. Så du synes du, at vi kunne være et match, fordi vi hver især har det svært i vores datingliv? Nå, men... Nej, Robert, er det... Nå, det er rigtigt, Robert. Hold nu op. Hvor ved du det fra, ikke? Nej, men hold nu op. Men det ved du da ikke noget om. Nej. Men vi må også videre, ikke? Fordi ellers så karter vi rundt helt det samme. Nå, men altså... Men men jeg synes faktisk, at det kunne være en god idé, hvis vi prøvede at
altså, det er bare fordi, dengang vi havde set hinanden Hvis 2 vi gange. prøver- Ja, men du har så lige pludselig, så ligesom om, så begyndte du sådan ligesom om, og så kunne jeg høre, at du lavede sådan en dårlig undskyldning for det. Så vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre for ligesom... Hvorfor har du ikke sagt noget? Hvis du Jamen, synes, det at siger jeg er jeg så sød, nu. hvis... Det siger jeg nu. For eksempel. Men på en meget underlig måde. Jamen, det ved jeg godt, men det er bare... Jeg synes ikke, det føles specielt romantisk, sådan at bare fordi at vi hver især har problemer, så synes du, at vi skulle prøve. Jeg føler mig ikke sådan specielt beæret. Nej, men det var heller ikke, men jeg ville faktisk øvrigt have købt nogle blomster, men jeg har simpelthen haft... Nej, det ville også være så kikset, Noget. hvis du havde gjort det. Det er stearinlys. Altså, jeg synes bare... Det ville have været mere subtilt, i stedet for at købe blomster. Det ville være alt for meget. Der er stearinlys. Jeg forstår ikke, hvorfor der er kamera på. Jamen, det er jo fordi, alt det, jeg har sagt, det er rigtigt, og det virker, og det mener jeg. Det er fuldstændig sådan, som det skal være. Men så, og det var måske ikke lige nu, jeg skulle have sagt det, men nu sagde du det, der med at være ærlig, og så... altså... Undskyld, om det var... Men prøv at høre, så... Jamen, altså, okay, så tænker jeg sgu lige så godt sige det nu, ikke? Altså, fordi... Det går... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det... Er du sikker på, at du ikke vil have kameraerne slukket, eller? Jo, selvfølgelig. Erik, kan du ikke lige... Ja. Hvad, skal jeg slukke kameraet? Jeg har bare slukket. Men hvad skal vi så? Jamen, Erik, kan du ikke bare holde... Erik, kan du ikke bare lige holde den kæft et øjeblik? Kan du ikke lige... Robert, kan sidde og snakke om det her nu? Nej, men jeg tænker bare, prøv at høre, alt det her med, at du skal... Jeg synes virkelig, du skal være med. Og det er er fedt, hvis du vil gerne have dig med i det. Ja. Men nu... Okay, men nu tager vi bare lige... Men og prøv det, at høre, det er der ikke noget, der ændrer ved. Det er der ikke noget, der er ikke noget, der ændrer ved det. Men jeg synes, du blander tingene sammen. Ja, og det er jo ikke mening, og det er jeg ked af, men nu synes jeg bare lige, at jeg vil også bare sige, at jeg faktisk synes, at jeg faktisk ret godt lide dig. Okay. Og jeg synes, at vi skulle... Jeg synes, det er underligt. Ja, lad mig prøve at komme lidt ud over det, fordi jeg synes bare, at vi skulle... vi kunne godt tænke mig at se dig. Om det er også... Jeg tror ikke, vi er noget match overhovedet, faktisk. Du er slet ikke min type. Hvorfor ikke? Så det forstår jeg så ikke, fordi... Det er det mest underlige kiksede, jeg nogensinde har prøvet. Nej, men hvis du nu lidt ser ud over den her situation, og så mig, som du kender mig. Jeg kender dig jo ikke. Nej, men du ved, at vi har snakket, og du ved, hvordan jeg ser ud og sådan noget, ikke? Så. Ja, altså. Og så tænker jeg bare sådan, at alt det jeg kunne høre, alle dine frustrationer, du har om mænd og sådan, sådan er jeg ikke. På nogen måde. Okay, det lyder ellers lidt sådan. Hvorfor? Jeg tror bare, du misforstår. Fordi du ikke har sagt, hvordan du har haft det. Nå, og så siger du det nu, og jamen, det er sådan en underlig situation. Jamen, det var netop det var faktisk, for jeg ikke ville råde det sammen, fordi jeg tænkte, at du skulle have en færre chance for at være med i det her program. Uden at det er... Nej, vi vil gerne have dig med i programmet. Ja. Ja, altså. Men det vil jeg også gerne. Jeg synes bare, at det går ikke at blande tingene sammen. Det føles da også virkelig underligt, at du sådan siger det, mens der er kamera. Ja, men det ved jeg godt. Det er bare fordi, det kom bare lige pludselig over mig, du ved. Okay. Ja. Altså, kan vi ikke prøve noget? Kan vi ikke bare prøve noget? Hvad skal vi prøve? Nej, men altså sådan, at jeg for eksempel tager dig med ud og spiser sådan noget her efter det her. Så sender vi Erik hjem, og så kan vi tage ud og... Det tror jeg ikke er nogen god idé. Hvorfor ikke bare... Jeg giver noget mad, altså det kan vi, så kan jeg lige... Jeg skal... Nej, det går ikke, at vi skal ud og spise i dag. Skal jeg stadigvæk køre? Skal jeg optage? Og du har slukket også, ikke? Men vi optager jo hele tiden. Jamen det skal du jo ikke, Erik. Er du fuldstændig... Altså, er der noget galt med dig eller hvad? Vi klipper det bare væk. Jamen jeg har lige lovet hende at stoppe det. Nå, det forstår jeg ikke. Altså klip det væk, fordi... Vi skal jo ikke bruge det. Altså det er ikke meningen, at det her skal bruges, vel? Det troede jeg jo. Jeg troede det altså. Det troede jeg, du havde sagt.
Du sagde til mig, at jeg skulle komme herop, og at der bare ville være kamera, fordi at du skulle researche til et program, du var ved at udvikle. Ja. Men nu virker det som om, at det her skal bruges i programmet. Det har du overhovedet ikke fortalt noget om. Og så lægger du an på mig midt i det hele. Jamen, nu synes jeg, at du råder tingene lidt sammen. Fordi... Nej, men er det ikke sådan, det er? Nej, det er det ikke. Ja, undskyld. Det mener du seriøst, ikke? Men vi bruger det ikke. Altså, du skal få at se, hvis vi bruger det og sådan noget, ikke? Men jeg vil da ikke have, noget af det her skal bruges. Men det ved jeg ikke, jeg bliver lige nødt til at gå ud. Jeg ved ikke, om jeg vil være med i... Jamen, jeg tænker ikke klart. Jeg er faktisk syg, altså. Jeg går, og jeg skal bare have min hals med, og jeg skal give mikrofonen. Prøv. Jamen, du skal lige have mikrofonen af. Ja, vær, Robert! Undskyld. Det er bare lige, om du ikke... Seriøst, hvad sker der for dig? Anne, vil du ikke nok bare lige sætte dig ned? Du er da helt ude af den. Vil du ikke bare lige sætte dig ned? Kom. Du er helt ude af den. Sæt dig op, Robert. Ja. Vil du ikke... Kan vi ikke bare lige slutte der? Jeg ved godt, du er lidt sur, men jeg kan ikke tåle, når folk er sure på mig, så bliver jeg kan ikke tåle det, fordi så bliver det bliver helt uklar i hovedet, så altså, jeg får angst af det. Du må ikke være så sur på mig, altså. Nej, prøv at, jeg er ikke sur på dig. Du har bare ikke... Jeg er bare et fjols. Du har bare ikke været ærlig med, hvorfor jeg skulle komme her i dag, og det er virkelig underligt for mig at være her lige nu. Ja. Men altså, kan vi ikke bare aftale? Jeg har brug for, at vi lige kan aftale, at vi ses en dag i morgen eller noget. Helst i morgen, faktisk. Det har bare brug for. Jeg kan... Jamen, det er bare fordi, jeg kan ikke... Hvis du ikke vil se mig, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, fordi... Nej, du bliver simpelthen nødt til at tage dig sammen, Robert. Altså, Du bliver nødt til at tage dig sammen. Jamen, jeg har forelsket mig i dig. Jeg har forelsket mig i dig, ikke? Så kan du da ikke lave et eller andet overvågningsstudie, hvor du siger det til mig? Jamen, du må bare ikke være... Du må ikke være sur på mig. Jeg kan ikke tåle, at du bliver meget, meget sur nu, og det kan jeg ikke lide. Altså. Det er fordi, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Nej, men okay, vi slutter nu, men så kan vi lige... Altså, hvis nu bare lige... Jamen, det må du ikke... Du må ikke... Altså, det kan ikke... Jeg kan ikke... Erik, han er da helt ud af den. Skal jeg tage din mikrofon af, så kan du smutte. Ja, det er underligt. Ja. Men det er bare... Men altså, jeg bliver også bekymret for dig, du... Ja, det skal det ikke være. Han er kun 36 måneder. Ja. Så skal den lige... Ja, igennem, ja. Sådan. Men Anne, jeg kan ikke holde til, at du træder ud i mit liv nu. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke tillade. Nej, det er underligt. Altså, det kommer til, at jeg bliver knust. Det tror jeg ikke på. Du kender mig jo ikke. Vi kender ikke hinanden. Men jeg synes bare, vi havde noget. Jeg møder bare ikke. Er du sikker på, at du kan hjælpe nogen med en brevkasse? Du skal bare nærmere. Ja. Robert, jeg går nu. Hej Erik. Hej. Tak for i dag. Hej. Nej, det var hyggeligt. Hej. That's where you are. Nobody loves no one.